Sæt B. Hej Birke. Jeg glæder mig til at se dig snart. Det føles som en evighed siden sidst. Selvom tiden går langsomt, og vi alle venter tålmodigt, så er jeg positiv på, at alt kommer til at gå fint. Jeg glæder mig til, at vi skal hygge i kælderen på Teglgårdsvej snart. Jeg savner og elsker dig. Lukas. Det har været et brev, jeg skrev til Christoffer, når han lå på hospitalet. Som han kunne læse, når han vågnede op igen. Det var et brev for godt og vel 2 år siden. Christoffer har altid været en glad dreng, meget selvstændig dreng. Han har en storebror, der er 3 år ældre, og en lillebror, der er 2 år yngre. Han har altid haft rigtig mange venner, og han har været aktiv, sporty. Vi har altid skulle dyste i et eller andet, om det så er kongespil, eller tennis, eller fodbold, eller partners, eller hvad som helst. 3, 2, 1, go! Jeg har altid følt, at min familie og jeg, der sker ikke noget dårligt. Og så i et splitsekund, så vender alt sig. Christoffer blev student nede fra Ordrup Gymnasium i 2023 og havde nogle fantastiske uger med hans venner, hvor han festede og var glad. Nu var det bare fuld knald på med studenterugen og fest og farver og ikke så mange bekymringer. Og så havde vi bare en god, lang sommer at se frem til. Tiden op til var fantastisk. Vi havde det fandme sjovt. Nogle rigtig fede uger. Det var helt vildt. Livet lå jo bare åbent. Planerne var, at Christoffer han skulle ud og rejse med vennerne og have sabbatår. Og det glædede han sig sindssygt meget til. Vi skulle have en ordentlig tur til Sydamerika. Eller Asien, der var sådan lidt splid, hvorhen det skulle være, ikke? Hver sommer så er vi til musik i Laget, oppe til Tisvilde. Vi har altid været hos Christoffers familie, bo der gratis og få mad gratis og bare have ophold der. Hele huset er fyldt op og telt i haven, og så er vi der alle sammen. Og det er bare så hyggeligt at have alle de her unge mennesker i huset, som vi kender så godt. Anden dag, der spiller vi så spikeball. Hele dagen spiller fodbold i haven, mine venner og hans venner. Og så tager mine forældre ned og mødes med nogle venner nede på festivalsplads. Da vi siger farvel til drengene, står Christoffer og laver burger til hele flokken. Alt spiller. Vi drikker en masse øl og cider og har forskellige drukspil kørende og spiser lækker mad. Der var helt vildt god stemning den dag. Ligesom de andre dage, vi har været der. Så var det var bare god stemning. Altså, man drikker og solen skinner. Altså, så kan det bare næsten ikke blive dårligt. Eller? Man gad næsten ikke få lavet Christoffers sommersvig. Det var så sjovt der, men jeg tænkte, nu skal vi gå. Så vi begynder at cykle ned mod musik Laget. Og det er jo lavet et kvarter eller sådan noget på cykel, eller sådan noget, vi altid har gjort. Alle sammen rimelig fulde. Jeg kan huske, at jeg kigger på Christoffer lige inden han cykler afsted med sine venner, hvor jeg kan godt se, wow, han er godt nok fuld, altså, når jeg kigger i øjnene på ham. Man tænker ikke sådan nærmere over det, fordi at alle cykler fuldt ned til musik Laget. Og jeg cykler egentlig sammen med Christoffer, og de andre drenge er bagud. Så møder vi så 2 betjente, og han siger så til Christoffer, at han skal trække sin cykel, mens jeg er sammen med ham. Og det gør vi ikke rigtig noget ved, så kører vi bare videre. Altså, så der hvor man stiger lidt af, men så stiger man så på efter igen. Ikke? Jeg cykler midt på vejen, og Christoffer cykler måske 1 meter frem og til højre mod kantestenen. Jeg ved ikke, om han rammer et eller andet med sin cykel, eller om han er så fuld, at han bare lige pludselig blackouter. Men der var et eller andet, og så lige pludselig så falder han så han står faktisk baghovedet ned på asfalten. Og så kan jeg bare se, at der er blod ned på asfalten, når det løber sådan ned ad vejen. Der er en, der ligger ned, og en anden, der holder sådan et hoved. Man går bare panisk, altså bare går i panik, og bare råber sådan, til alle og siger sådan, vi har brug for hjælp, og hent politiet. Og det er Christoffer, og så første reaktion, det er bare smide cyklen i kanten, løb over til ham, hvor at August sidder og holder hans hoved med
en t-shirt, en af drengene har taget af. Vi får flere og flere trøjer, fordi han bøder bare igennem de fleste af dem. Men betjentene siger sådan, at jeg ikke må bevæge mig, indtil ambulancerne og alle de andre kommer. Jeg måtte ikke nærme mig. Det var kun August, der måtte sidde med ham. 9:15 får jeg et opkald af Nikolaj, og jeg kan slet ikke forstå, hvad han siger. Han er helt fra den, og jeg kan knap nok høre, så jeg løber ned på stranden og for at høre, hvad han siger. Og han siger jo så, at det er helt galt. Christoffer er faldet på cyklen, og han ligger nede på jorden, og ambulancen er der, og vi skal komme. Så tager ambulancen med i redderne så over med politiet, og der var udrykning over alt. Og da vi kommer, der ligger Christoffer allerede inde i ambulancen og er blevet intuberet. Da han bliver kørt afsted, så får jeg at vide, at han bliver kørt afsted til en ambulance, og så skal han så hentes af en helikopter. Så tænker jeg, okay, det her det er ikke bare for sjov. Altså, det er ikke bare en lille hoved eller sådan en hjernerystelse. Det er ret vildt, det her. Vi prøver jo at sige til de her politimænd, at de bliver nødt til at tage sig af de her drenge, der bare er fuldstændig chokeret, fordi Jens og jeg bliver sat ind i en politibil, og så bliver vi så kørt ind til Rigshospitalet. Hvor vi faktisk også når ind før Christoffer og ser ham så nede på traumacentret, hvor at der jo er et helt hold omkring Christoffer, og det går virkelig stærkt det hele. Det går så stærkt, så de ikke engang venter på scanningssvaret, fordi de ved, at han skal direkte op på operationsbordet. Jeg står på strandbaren til musik i lejet. Lige købt 30 shots. Og har det bare sindssygt fedt. Og så i det, jeg går ud fra strandbaren, så finder jeg så min fætter og min mor tilfældigvis. Jeg havde ikke noget at snakke med dem eller tjekke min mobil. Det er min fætter, der tilfældigvis er kørt forbi på cykel. Og siger, Lukas, jeg så Christoffer. Der var blod over det hele. Det er ikke særlig godt. Og han er på vej i en helikopter på Rigshospitalet. Og jeg ved ikke rigtig mere. Men samtidig var der også så en, okay, hvor slemt kan det være, ikke? Indtil at det så går mere og mere op for en, og der kom sådan, lige pludselig begyndte man at få beskeder og opkald, der tækker ind, og så kunne jeg mærke, at så skulle jeg ikke rigtig være nede på pladsen længere. Så ville jeg gerne over til de andre boys, ikke? Heldigvis er vi drenge sammen. Vi tager så ikke til festivalen, så vi står egentlig lidt på egen hånd der. Men så en af vores kammeraters venner eller far kommer så og henter os der, og tager os alle drengene med hjem til Christoffer igen. Og så er vi egentlig bare der og snakker og græder og altså ked af det, ikke? Så sad vi alle sammen der og ventede på, at der ligesom var besked fra operationsbordet, ikke? Altså fik jeg at vide, at Christoffer var helt derude og se lyset, helt ude over kanten, og se lyset, og at de trak ham tilbage igen. Og det var udelukkende på grund af hans unge alder på 18 år, at de valgte at operere ham den nat. De der dage, altså de der første 4 uger, hvor han ikke kunne, altså man kan ikke engang overskue at stå op og gå i bad. Altså vi kan ikke engang overskue at lave en kop kaffe. Altså vi køber kaffe på vej ind til sygehuset og morgenmad og sådan noget. Altså det er helt basale ting, som virker fuldstændig uoverskuelige, ikke? Lige med det samme, så håber jeg for alt i verden, han overlevede. Jeg tænkte ikke på nogen men eller tænkte noget overhovedet i den stil. Jeg tænkte, hvis han overlever, så er det bare Christoffer igen. Lillebror, hvor vi kan spille fodbold, paddle, petang, tage i sommerhus, tage ud og rejse. Sådan, jeg gad virkelig ikke, at han blev anderledes. Jeg håbede bare, at han forblev sig selv og den person, han var, ikke? Så jeg tror, det husker jeg tilbage på, at jeg var virkelig nervøs, for det var en hjerneskade. Der var meget tvivl om, han var blevet hjernedød, eller halvdelen af hjernen var helt mørk, og om det kunne genoptrænes. Og på intet tidspunkt
fik vi at vide, at andre dele af kroppen var taget skade. Så han skulle nok kunne vågne, hvis hjernen vågner. Og da han vågnede, så var han bare utrolig fraværende. Altså på en helt skildret og kunne ikke koncentrere sig, og han sad bare og kiggede. Og ingen kontakt. Det var så uhyggeligt. Så jeg tror, det går ret hurtigt op for mig, at det ikke er den samme Christoffer, vi får igen. Ret hurtigt. Hvilket jo selvfølgelig gør en sygt ked af det, ikke? Den er værre, end man troede jo. Altså, han ligger jo bare der og bare, altså kan næsten ikke engang kigge på dig og sådan noget. Han kan intet. Det gik fra bare at være ingen reaktion til sådan en lille trækken på mundvigen, hvor der bliver man bare vanvittigt rørt. Og så det er bare ens lillebror stadig. Christoffer? Vi er der jo hele tiden, og vi prøver alt, hvad vi kan. Allerede der prøver vi jo at sidde og skrive med ham, og vendespille, og læse med ham, og høre musik med ham, og køre ture med ham. Hold da op, mand. Nu gider det ikke. En slutning. Og så lige så stille, så kom der et smil. Så kom der måske en lyd. Ja, til den. Og så kom der hvad der mindede om et ord. Hvorfor kan jeg ikke huske det? Nej. Det var jo voldsomt hårdt for alle. Der var selvfølgelig ikke nogen, der nyder at se en person i den tilstand. Dengang han lige var faldet og lige blev opereret og stadig lå i koma, havde vi jo slet ikke forestillet os, at han på et tidspunkt ville vågne op med så frygtelige skader. Der, hvor det går galt, er jo, at det med, at man drikker meget alkohol, og man så styrer på en cykel, hvor man hverken har lygter eller cykelhjelm, eller bare generelt bare drikker og så cykler. Der, hvor betjentene for eksempel sagde, at okay, vi kan se, at du skal trække din cykel. At vi ikke lige lidt mere hører på det på en eller anden måde. Det kan man godt føle lidt skyldfølelse over, sådan, at hvorfor fanden gjorde vi ikke det? Altså nu har vi blevet advaret, at de betjente, at vi skulle trække cykler, men vi var sådan, det kan vi sgu da sagtens klare. Det var bare så skide dumt. Og det havde nok været en helt anden situation, som bare havde cykelhjelm på. Der var mange ting, der kunne have forhindret det, der skete. Vi har bare ikke lyttet til det, jo. Vi har mistet en søn. Fuldstændig. Gamle Christoffer var væk, og vi har fået en ny Christoffer. Et nyt stort barn. Fordi på mange punkter er Christoffer jo Christoffer 20, men på andre punkter er Christoffer 4. Og det er jo rigtig svært. Så den der sorg med, at man skulle sige farvel til et barn, fordi det skulle vi, men han var der sådan rent fysisk, men han var en helt anden. Det har jo også taget noget tid, ikke? Det er jo en anden person, ikke? Det er jo ikke ham, Christoffer fra gymnasiet, man kender og har været til fest med og været sammen med i sådan en tid. Det er jo ikke ham. Han kan jo ikke sige noget. Vi ved ikke rigtigt, hvordan han har det. Og sådan, Jamen, det har jo været en kæmpe sorg at miste Christoffer, som man kender ham. Og er det jo stadig. Og på et eller andet mærkeligt niveau, så er det jo blevet hverdag. Det er svært at huske, hvordan hans stemme var, og sådan, hvordan hele hans agering, hvordan han agerer og er i hverdagen. Det er sådan, det har jeg lidt svært ved at huske. Du har ikke en -4. Nej, det er virkelig. Vores fælles glæde, det er, at vi kan spille sammen. Og det har vi stadig, og kan hygge os med det. Og om det er, når han er hjemme i weekenden, eller vi besøger ham på hans bosted,
der spiller vi bare altid. Og så ser han rigtig meget Netflix, når han er alene og har det sjovt med det, virker det som om, og bruger meget sin telefon og lytter til musik. Det er et helt andet venskab, men jeg tror, at vi i en eller anden sjov årsag er lige så gode venner nu, som vi var før ulykken. Og jeg tror, at vi på mange punkter også er blevet tættere, for der er et eller andet behov for at se hinanden og vedligeholde den kontakt og de minder, vi har med hinanden. Og så selvom det måske ikke er med sprog og med løb og gåture, så er det med store kram og stilhed til tider, men som virkelig kan mærkes hos os begge, ikke? Ja. Alt hvad vi gør, det er for hans skyld jo. For at han skulle få det så godt som muligt. Og vedligeholde det, han har genlært. De små ting, han har genlært, ikke? Vi må ikke tale sammen og kommunikere, men vi skal ligesom se på, hvordan der skal spille tilværelse, og brug for. Og han har måske brug for et hjerte, så han kan komme ud med det. Så skal jeg drikke. Man vil jo aldrig få et liv, man håber for sit barn og for unge mennesker i det hele taget. Og det er jo svært. Det er bare overrasket mig over, hvor vidt det kan gå. Altså, hvis man ikke tager sin cykel ind på. Det er helt vildt. Det synes jeg er sindssygt. Jeg troede ikke, det kunne være så sindssygt overhovedet. Nej. Det har været hårdt, men vi kæmper videre, og det vil vi gøre resten af livet. For Christoffer. Fordi der er muligheder for fortsat at blive meget bedre. Det tager bare tid. Det er en lang, sej kamp. Er du enig i det, din far siger, Christoffer?